Hej, hej. Må jeg stille nogle spørgsmål? Det må du meget gerne. Hvad sker der lige nu? Ja, lige nu der har vi jo så pause. Vi har lige spillet forestilling, eller har 4 timers prøve her. Og nu har vi lige en lille pause, inden vi skal gennem det hele med kostymer og maskering og alting. Hmm? Og hvem er du? Ja, jeg hedder Torben, og jeg spiller her med. Jeg skal have forskellige roller. Blandt andet så spiller jeg Døden. En skal jo gøre det. Så det er altså blevet mig. Hvornår kan jeg så se forestillingen? Det kan du gøre fra, ja, her fra begyndelsen af november, og så bare derudad, helt frem til jul og også i januar måned. Altså kun i København? Nej, også Aarhus og Aalborg og Herning selvfølgelig. Ikke mindst Herning, ja. Hvad er din livret? Min livret? Jeg er nærmest vegetar, så det er jo, det kan jeg ikke rigtig finde ud af. Alt muligt sådan vegetarmad, det kan jeg godt lide. Kikærter, det kan jeg godt lide. Hummus. Er du spændt? Meget spændt. Hvad er det sejeste scene her i Den sejeste scene i forestillingen, det er, jeg har en ret sej scene, synes jeg selv. Men det må jeg jo ikke sige, så skidt jeg gør. Lige mellem også sagt, jeg skal op og flyve. Det er lidt sjovt. Kaffe eller cola? Te, tak. Engel eller djævel? Djævel. Sommer eller vinter? Sommer. Hvorfor? Fordi der er gang i den, og der er action, og rigtig god musik, fed musik, flotte billeder, og en god handling, synes jeg. Det er bare noget for hele familien. Det er super godt. Try a big jump from there.